heartbreaks and promises. I've had more than my share. I'm tired of giving my love and getting nowhere. What I need is somebody who really cares. Jeg hedder Lotte, og jeg er træner for Fodboldkollege Papir. Hele formålet med styrketræning, det er for det første skadesforebyggende, og for det andet præstationsfremmende. Det er sådan, at de træner meget individuelt, så de er på forskellige programmer, alt efter hvilket niveau de er på. Fordi Hvordan har det været at starte på college? Altså, jeg synes, det har været fedt på grund af, at man lærer en hel masse ting i forhold til, hvad man laver i klubberne. Så jeg synes, vi får meget ud af at træne, selvom vi heller ikke er så mange på grund af det meget individuelt. Hej, jeg hedder Per Listorff. Jeg er fodboldtræner på Stenhus Sports College. Jeg valgte at blive træner her, fordi jeg godt kan lide at arbejde med unge mennesker. Jeg kan godt lide at være med til at skabe et godt sammenhold. Være med til at udvikle den individuelle spiller. Hjælpe dem til at få tekniske og taktiske færdigheder. Hvad er det allerbedste ved Stenhus Fodbold College? Det er det at skabe et godt sammenhold, hvor man kan se, der sker en dynamik, og der er noget energi, der smitter. Hvad er det bedste ved at gå på Stenhus Fodbold College? Det bedste ved at gå her, det er nok fællesskabet og den individuelle træning. Hvad har I to lært af at gå på Stenhus Fodbold College? Jeg har helt klart lært at strukturere min tid meget bedre. Og vi har helt klart også udviklet os meget. Både på det personlige plan og på det fodboldmæssige.